Og jeg blev smurt ud. Holst, han havde det ikke særlig godt, dengang der kom. Det kan jeg godt sige, at Folkens, han havde det ikke særlig godt. Jeg var oversvømme mit bryggers. Og jeg fik at vide, du har ikke dit kamera med, vel? Nej. Jeg skal bare lige sige hej først, inden jeg tager det frem. Det nåede jeg så ikke, så blev jeg sådan sving. Jeg var lidt pissed. Han var lidt gal. Så har jeg spist morgenmad, og det er faktisk dagen derpå. Vi fik rabarbergrød i går aftes, da vi kom. Det går nok længe siden, jeg har fået det. Og så har faktisk kone fået ham til at lave den rigtig, rigtig sød, for hun skulle kunne lide den, ved hun spise den. Nej, det vil hun ikke. Og så er det faktisk ved at være den tid, jeg har været oppe for et bad. Jeg har fået noget morgenmad, og jeg er på vej ud af døren. Så vi ses på ruten. Men I kan lige se sin barn. Hun har silketøj på. Det er hendes veninde, hun har beklædt sig med. Eller en gammel veninde, faktisk. Hun har også haft en veninde, der hedder Chili. Det er totalt mærkeligt barn. Vi ses på turen. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Ja, hør de mig, for jeg sagde nemlig Pilfest hos Holst. Efter sådan en lang tur der, ikke, så har man brug for et pitstop. Så jeg kørte lige ind på Kongen og fik en burger. Og nu er det ved at være på tide, jeg kører videre. Men vi er der næsten. GPS'en siger, den siger faktisk, at jeg skulle have været der nu, hvis jeg ikke havde holdt mit pitstop. Sådan kan det jo gå. Nu har jeg lige fundet noget at spise, så kører jeg lige. Så kører vi her. Ja. Yeah. Masser af håndbevægelser, det er skide godt. Jeg kan lige til at tænke på Blackman. Vi ses over ved Holst. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Kender I det der med, at man kommer frem et sted? Og så så tænker man, man går lige ind og hilser og siger hej til folket, ikke? Når man så har sagt hej og hilset til folket, så kan man gå ud og hen til kameraet, når man så ligesom har sagt hej og været sammen med dem et stykke tid og sådan noget, ikke? Så for mit vedkommende, så var det ikke det, der skete. Derimod så skete det, at vi fik lige sat telt op. Vi fik lige rykket sofa ud. Vi fik lige tømt en trailer. Vi fik lige sat badun op. Vi fik lige sat køleskab ud. Vi fik lige ordnet sofa-hjørn herovre. Yes, sofa-hjørn, køleskab, ikke? Vi fik lige tømt traileren her og sat ting og sager op. Så det er faktisk først nu, at jeg egentlig kan tillade mig at tage min kamera frem, uden at rende frem og tilbage. Og så, hvem fanden er det? Hvem fanden er det? Hold det mig. Lige præcis, mand. Pænt goddag. Hvor er den fin, den her. Hvad er sådan her, Arne? Hej, hej. Så det, der sker, det er, at pizza. Han kommer til din dør, og så bliver han kommer herhen, og så, så Jens og Jule, de sætter ham bare i gang. Så mellemkoordinator, det er fantastisk. Jeg har ikke sat nogen folk i gang, så det kan ikke være mig. Men du er selv gået i gang, så Brian. Kan jeg så høre. Åbenbart, der var ikke nogen til at sætte mig i gang. Der var ikke nogen, der lavede en plan. Der var ikke nogen, der kom og sagde dip. Og jeg blev smurt ud. Holst, han havde det ikke særlig godt, dengang der kom. Det kan jeg godt sige, at Folkens, han havde det ikke særlig godt. Jeg var ved at oversvømme mit bryggers. Og jeg fik at vide, du har ikke dit kamera med, vel? Nej. Jeg skal bare lige sige hej først, inden jeg tager det frem. Det nåede jeg så ikke, så blev jeg sådan sving. Jeg var lidt pissed. Han var lidt gal. Så var der noget med et SD-kort og en kamera. Fik du det til at virke igen? Nej. Shit. Så du sagde det væk gal? Nej, men, okay. Men ja, nu skal jeg bare lige ind og skifte en del helt ind i kort, ind i kameraet, men sådan det. Fuck. Nå, så skal du til at skille dig. Er den virke i dag? Nej, det tænker jeg heller ikke. Vil du have dem igen? Ja, jeg må jo hellere. Så jeg sætter mig ned og får noget at spise sammen med de andre, så vi kan få noget at køre på til resten af dagen. Velkommen. Tak skal jeg have. Og sige hej til folk. Sådan der. Ja, det er pizza. Blablabla. Det er sådan, man laver fake, hvad hedder det, droneoptagelser. Ja. Du må for eksempel ikke lave droneoptagelser inde ved Christiansborg. Så tager de bare ekstra stativ på. Nej, det er fordi... Vi har lige snakket om, at det er ligesom, når vi laver fake droneoptagelser, det sad vi lige og sagde til dem. Og så siger folk, det er jo så, at man laver fake droneoptagelser. Åh, Brian, kom lige her, kom lige her. Så, vend rundt. Så kommer der et telt. Pas på. Og så året efter, der var vi 35. Det første år var vi kun 10. Sidste år? Det allerførste år. Det første år var det 10.
Hvad laver du, Brian? Jeg laver ikke noget. Pas på bierne, pas på bierne. Hvorfor? Fordi så kan det passe med, at man kan... Hvor vil du have... Hvor vil du backup med... Lydgænden? Hvad er det for en Det er fordi, jeg dokumenterer Brians arbejde. Der er ikke nogen, der har dokumenteret det endnu, så nu dokumenterer jeg det. Det, man ser her, det er Brian i sit rette etabilitet. Han er ved at tage et bord. Og fordi han har effektiviseret lidt, så tager han et bord mere. Så det vil sige, at han kører faktisk med to borde ad gangen. Fordi han ved nemlig, at var det mig, der kørte med dem, så var det kun ét bord ad gangen. Så derfor er det Brian, der kører med borde. Fordi det skal være lidt mere effektiviseret. Yes. Og hvis det var mig, så havde jeg givet det lidt langsommere. Det man ser nu, det er julemanden, der kommer ind og tager bordet af. Og løfter den af selve bordaggregatsystemet, rulleren. Brian går i gang med at folde benene ud på bordet nu. Han sparker dem ned med benene, det er fordi han har vurderet, det er lidt hurtigere, end hvis man gør det med armen. Det er meget smartere, så vi er spændt på at sparke op nu, når han skal tage den øverste lige om lidt. Om han laver et cirkelspark, eller om han ikke gør det. Cirkelkaratspark. Ja, vi er lidt spændt nu. Vi er spændt på, hvad der sker nu. Nu stiger spændingen. Ja tak! Husk at like for part 2 for at se, hvordan han sætter bord nummer 4 op. Klokken 2 om natten, dog. Og vi er ikke gået i sengen nu. Vi har lige på håndværker, der stadigvæk ser her hænger ud i. Nej, men jeg skal nok lige være med at flashe noget. Det er lige præcis over chat. Lige præcis. Og det må man ikke se på YouTube. Og så er der noget med alkohol og sådan noget. Det må man heller ikke se på YouTube. Der er så mange ting, man ikke må på YouTube efterhånden. Man må heller ikke selv vælge sine reklamer, tror jeg, jeg har hørt. Man må ikke have bolle på YouTube mere. Hvad fanden er for noget amatør nisser? Nej, vi er faktisk for rejst teltet op. Vi mener selv, vi er rimelig klar. Vi satte musikken op for at pille den ned igen. Det var lidt fjollet, synes jeg. Men nu er det klar. Det er testet af. Holt står i køkkenet og laver kartoffelmos. Nej, det er vist pastasalat. Nå, okay. Jamen, der kan man bare se. Hvad vidste jeg også? Klokken er også mange. Jeg er ved at være taget til fange. Lyt lapper. Græl og piller kartofler der. Han er simpelthen en dygtig dreng af ham. Og så fik jeg lige en bage af ham. Det var så en flink fyr. Nu har jeg kraftigt rundt og svedt hele dagen, og så har jeg fået ødelagt mit kadaver, så... Der kan man virkelig se, at man er gammel, ikke? Fedt, mand. Jeg er smut i seng. Jeg har reddet op over i kamperingsvognen, og så skal jeg sove sammen med Jule, har jeg hørt. Ja, det bliver spændende. Og så hører jeg så, at vi får en til at ligge i smørklatten her, og det er i morgen. Ja, det er jo så... Ja, det bliver en ung knæt. Han glæder sig, kan jeg se. Han ser og smiler helt vildt der med baggrunden. Ja, vi ses! I morgen til Holds Grisfest. Det bliver fedt. Moin.